I må altid huske at være søde og rare og venlige til at like alle mine film ude på YouTube, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Det er bare så I ved det. Så får I med min lille mere med. Han sover.